Mamma mia. Really, Mamma mia, go. Oh yeah, oh, it's beautiful. Yeah. Wow. Oh, para Oh, yes. Mamma mia. Yes. Godt nok mange. Ja. Jeg mener, at der må være flere hundrede, tror du ikke også? Jo. Jo, det. Jeg mener, der står 200 eller sådan noget. Ja. Wow, fast. Fantastisk. Tænk, hvis de kunne komme ud. Men de er jo væk, så hurtigt i flaske i, så forsvinder de, tror du ikke? Jo, så snart vi hopper i, så væk, tror jeg. Måske. Måske hvis man hopper ud, mens den sejlede. Hvor de sådan ikke kan høre flasken så meget. Ja, det kan de. De hører jo alt. Ja, selvfølgelig. De ved, at der er, hvad der er i vandet. Ja, det ved de. Nu skal jeg vist til at styre det lidt, fordi der er næsten ikke mere batteri tilbage. Er der ikke det? Nej. Det var lige, jeg skal lige